Velkommen til dagens studio med Footling. Det vi skal se der i dag, det er en klassiker fra 80'erne. Det hedder Eurodance. Alle har nok en Dabba Dabba Day-stil derhjemme, men jeg skal i gang med at danse. Du skal fokusere på 3 ting. Din ben, din højre arm og din venstre arm. Og dit ansigtsudtryk. Det er 4 ting. Så skal vi simpelthen bare starte. Du tager og stiller dig lidt i bøjer her på hoften her. Tager du din højre arm her på maven. Tager du din venstre arm sådan her. Og din ansigtsudtryk er meget aggressivt. Sådan her. Gør vi 3, 5, 6, 7, 8. Læg mærke til ansigtsudtrykket, det er meget aggressivt. Ja, så svært er det så heller ikke at danse Eurodance. Alle gør det hjemme i stuen. Sæt en Dabba Dabba Day-CD på med det her. Det ser det mega fedt ud. Vi ses i næste uge med polkadansen.